Ja, godt. Vi prøver. Vi har mig og Juliane tænkt os at for, Juliane og jeg tænkt os at forklare jer lidt om EU's institutioner, og så vil vi kort snakke om de to kilder, vi har fået, som vedrører Danmarks indlemmelse i EF. Vi vil godt lægge ud med at forklare EU's institutioner, og det har vi tænkt os at gøre ved at vise jer denne model, og vi skal kalde det en model, men det er i hvert fald en, som viser de forskellige instanser, som arbejder, når vi snakker den bureaukratiske arbejdsproces, som foregår i EU. Det I ikke ser, det er nede i bunden her, skal vi have borgerne, interesseorganisationerne og de partier, vi kan melde os ind i. Alle dem har muligheden for at påvirke eller fremsætte nogle idéer, som kommissionen så kan modtage. De har altså mulighed, det er også som borgere, der har mulighed for at påvirke EU's lovforslag og bestemmelser. Og der kommer vi så til at snakke her om kommissionen, som har eneret på at fremsætte lovforslag, og den repræsenterer EU, når der skal laves handelsaftaler, og er ansvarlig for overvågning af medlemslandene og det budget, som EU har at arbejde med. De lovforslag, der fremsættes af kommissionen, skal så på bureaukratisk vis vedtages af de to ovenstående instanser, som er Ministerrådet og Europaparlamentet. Ministerrådet, det er der, vi har de 27 medlemslande, og de har hver en minister, og de vedtager de her love, som er fremsat af kommissionen, og hvor vi har idéerne fra borgerne af, eller interesseorganisationerne, eller partier. Det skal så foregå i samspil med parlamentet, og det tilrettelægges af det land, som har EU-formandskabet, som skifter til tider det formandskab. Det skal så foregå i samspil med Europaparlamentet, og det består af 736 medlemmer, og 13 af de her er fra Danmark af. De er fordelt, de her medlemmer, i politiske grupper efter politisk orientering, og har sammen med Ministerrådet en eller anden form for medbestemmelse på lovgivning. De forskellige lande vælger selv de her repræsentanter til parlamentet. Det man så også skal tjekke med i det her, den øverste instans, det er, at når der så er blevet fremsat de her love, og de er blevet vedtaget og godkendt, som er en meget lang proces, så har vi selvfølgelig EU-domstolen, som skal sikre sig, at den her lov her, den forstås og fremgår ens i alle lande, og den dømmende magt, og at der bliver dømt i henhold til den sag, som foregår i henhold til den sag og den lov, som bliver fremført. Det er også dem, som dømmer brud på de traktater, der bliver lavet. Ved siden af alt det her, der har vi over i siden et ekspertråd. Det er selvfølgelig fordi, at der er altid en mulighed for, at der skal komme en vis viden ind fra siden af, som kan hjælpe kommissionen, og som kan råde de forskellige instanser til at gøre sådan og sådan og sådan i forskellige sager. Som politisk rådspørger under lovgivningsprocessen. Så har vi lobbyisterne, som er dem, som arbejder for erhvervsorganisationer eller erhvervsfirmaer. De forsøger selvfølgelig at påvirke lovgivningen til ligesom til fordel for de her firmaer. Det vi så lige vil kigge på her. Det er mig. Det er ikke dig. Nej. Godt forsøgt. Det vi kigger på her, det er en oversigt over EU-traktater og danske afstemninger. Vi har bare lige taget et kort udgangspunkt i en af dem, som vi synes, der vedrører de artikler, vi har taget med, som er EF-medlemskabet, som vi blev indlemmet i den 2. oktober 1972. Grunden til den her, den er ret sjov, det er fordi den vedrører vores artikel, at vi kan se, at valgdeltagelsen er ret høj, fordi at Danmark og borgerne godt vidste, at det var en meget vigtig beslutning det her, om vi skal indlemmes eller ej. Og vi kan se, at det enstemmigt blev vedtaget, at vi som borgere godt kunne tænke os at komme med i EF på dette tidspunkt.
simpelthen fordi, at vi havde, at der var nogle økonomiske interesser i det her. Og Ja. Og så har vi en oversigt over forskellige EU-traktater. Og den her liste, den indeholder de vigtigste traktater, og i beskrivelse af de her med vægt på deres formål og ændring. Og så i 1952 var der traktaten om oprettelse af det europæiske kul- og stålfællesskab. Og det var så at sikre fred i Europa gennem gensidig afhængighed. Og i 1958 så var der både Romtraktaten, EØF-traktaten og Euratom-traktaten. Og det var med formål at oprettelsen af det europæiske fællesskab og oprettelse af det europæiske økonomiske fællesskab og oprettelse af europæiske atomenergifællesskab og så også samarbejde på andre områder end stål og kul. Ja. Og så er der den... Nej, men skal jeg ikke snakke videre? Jamen, så tager vi den videre. Der er forskellige... Hey, den er jo ikke færdig. Vi skal fortælle om Frode. Ja, så prøver vi lige igen. Der går lige lidt kus i det. Udover det, så vil vi godt snakke om den artikel, eller den kilde, som vi har. Der er 2 styks. Den ene, den hedder Ja til fællesmarkedet, og den er et uddrag af en tale fra Folketinget. Den er fra 16. december 1971. Den her, den er en hvad skal man sige, en tale, som snakker lidt om, hvorfor at det er vigtigt for os som land og som repræsentant fra Norden af at komme ind i det her fælles marked. Og den er af Per Federspiel, som repræsenterer Venstre i Folketinget, og dermed det parti, som gik stærkest ind for dansk medlemskab i EF. Det han argumenterer for er økonomisk sikkerhed, og vi skal være i han ønsker, at vi i Danmark skal være Nordens spydspids og gå i front for vores sådan kulturelle, både kulturelle og vores politik skal fremgå ret stærkt. Folket støtter også den opfattelse her, det kan vi jo så se på de der 63%, som stemmer for indlemmelsen i EF. Ja, og så er der også tale om, at han synes, at det bureaukratiske fungerer rigtig fint, og fordi at meget af den måde, man vedtager lovene på, ligner meget det, som man gør i Folketinget, som også er en ret væsentlig del med det, at vi får lov til at sidde ved bord ved de store herrer, og at vi så stadigvæk har muligheden for at snakke vores ord og vores sag, selvom vi er et land, der er forholdsvis lille. Ja, hvorfor slutter du den? Bare kør videre. Nå, okay. Og så har vi så en anden kilde, som omhandler Frode Jakobsen, som er socialdemokrat og er imod dansk indtrædelse i EF. Og han mener, at Danmark skulle fastholde sin nationale afhængighed. Og han mener ikke, at vi som en lille nation vil kunne få lov til at sige noget i de vigtige beslutninger, som der vil blive truffet i EU eller EF. Og han mener, at demokrati skal ligge nært de folk, som skal have ordet, og hvis det bliver flyttet til Bruxelles, forringer det ligesom vores kommunikation. Han er dog enig i, at det vil være en økonomisk fordel at træde ind, men han er også bange for, at det vil ødelægge vores demokrati og for danskernes ret til at tale med vores egen stemme. Hvor er det flot.